That's fine. Der er nogen, der bliver med at lege med døren derovre. Oh no. Det, jeg tror, det er peanut. Jeg tror, det er peanut. Højre side er ikke clear. Højre side er ikke clear. What the fuck? Holy shit, han bevæger sig hurtigt. Fuck, han var hurtigt. Hans liv. Hallo alle sammen, og velkommen til den her video. Vi spiller noget SCP Secret Laboratory, og jeg er spawnet ind som en vagt. Mit job, det er at redde nogle scientists, og så er det at nakke monstre. Monstrene, de er styret af andre personer, og der kommer til at være nogle forskellige synsvinkler igennem videoen. Hey Rory. Oh, hey. Hey Rory. Du har ikke set noget? Nej, kom dig. Jeg ved jo, den her container breach, de taler om her. Nej, der sker ikke rigtig meget. Ja, jeg er sikker på, at han fasker dig igen. Den dengang, da jeg snil der kravlede ud, eller andet sted henne. Både den er, der gør folk glade. Jeg tænker, det er noget, you know, bullshit træning, de prøver at få os i gang med. Det er jo juletid, det kan være, at de bare vil have fri. Der er jo ikke rigtig så meget overtegn her. Nå, jeg kan ikke forbygge det her. Jeg tror ikke, der var nogen, der hørte det der. Hvis I det er, at sådan fire kæmpe kugler var fyldt op med strøm, der blinker engang, men hvad hjælper det? Altså, vi burde have et eller andet kort, der ligesom kunne disable den, eller sådan, you know, bare mens vi går igennem. Det kunne være det kunne være rigtig nice, hvis de kan gøre det. Eller eventuelt bare, du ved, slukker for det kæmpe elektriske felt i midten af gangen. Det virker lidt dumt, synes jeg. Yeah. Ja, jeg kunne slukke det, når vi kommer i nærheden, det er rigtig rart. Men hver gang man går over til management med det problem der, så siger de, nej, der er ikke penge til det. Altså, vi har en kæmpe underground facility, vi har fine infoskærmer og alt muligt lort, men en fucking slukklap til et kæmpe Tesla gate, nej, det er der ikke brug til. Nope. Det er altså lidt ekstremt. Nu skal vi se, om vi rent faktisk når at dræbe alle D-boys hernede. jeg spiller Peanut, så bare rolig, det skal nok gå. Jeg spiller en af mine favoritter, så siger jeg. Hvordan kommer jeg nedenunder? To sekunder, jeg har lige fundet dem. Jeg har lige fundet dem. Så det du gør, det er, at du går hen til en af elevatorerne. Og så går du hen til elevator områdedelen, og der kan du finde en af dem, og der kan du så smadre det. Eller finde en vej ned. Hvorfor gik du herind? Ja, jeg er hernede nu. Hej! Kan vi snakke om det? Okay. Jeg kan... Hvad for en sekt har I? Find hen til den, der hedder 914. Hun er det ikke 914... Ved hvad for en sekt har det, I ved det? Nej, du er bare find den, der hedder 914. Ja, jeg er derinde. Okay, så hvis du låser døren her nu... Hvor er du henne? Hvad for... Jeg er i kameraet lige ude foran 914 hallway. Ej, så luk... lås døren her nu bag mig. Ja. Nej, det... Det... Nej, åbne! Højreklik! Det er ikke gjort det.
Ja, vi prøver. Og så bare ellers følge med. Ja, jeg har vist tabt dig. Okay, så skal du finde hen til den, der hedder 0-112. Bare fordi en falsk alarm, fordi den er fri eller den. Ja, og de får lov til... Vidste du, de fik lov til at dekorere juledekorationen op hernede? What? Det er der råd til, men der er ikke råd til... De har jo nogle julelys over det hele. Og de har endda fået gaver og sådan noget, ja. Altså, det må jeg nok sige, de har fået gaver over det hele. Altså, så sviner de på deres arbejdsplads. Okay, der er... Det ligner Pina, der står på fri. Det kunne faktisk godt ligne, det er Pina. Og der er noget her, jo. Hallo? Gale, var der pænt herinde, jo. Mobile Task Force Unit Epsilon 11. Oh, backup. Kalder alle vogne? Kalder alle vogne? Hallo? Uniform 10 kalder Bravo 01. Over. De svarer ikke. Ja, vi er langt ned under jorden. Det kan være ingen, der skifter deres kanal. Sådan. Jeg tror, ja, den er ved at slås nu. Ja. Den er derude. Så, ja. Den dræner din energi. Så, ja, det kan jeg godt se. Så du skal låse den igen her lige om... Lås den nu! Super. Sådan der. Okay, så unlock der, og så åbne op her. Kæft, det kræver meget strøm. Sådan der, jeg kan åbne op, klar? Ja. 3, 2, 1, nu. Fuck! Og så hvis du lukker døren bag mig. Ej, jeg er låst, men jeg kan ikke... men jeg glemte at lukke den først. Eller det kan jeg ikke, så... Den står stadig åben, jeg kan ikke lukke den. Det har jeg ikke nok power til. Så kom ned under. I don't like this. Det tror jeg ikke, jeg kan. Jeg tror ikke, der er et kamera hernede. Der er et kamera hernede. Burde der gerne. Jeg kan ikke se det igennem væggen. Nå, det er helte. Det er heltespand. Hvem er min yndlingspeanut? Jeg kan ikke se kameraet. Der er et kamera hernede. Det er en god peanut. Ja, jeg ved ikke, hvordan jeg kommer ned. Jeg kan sgu ikke se det. Hallo helte, vil du gerne dræbe mig? Vil du det? Jeg kan lukke døren og låse den, hvis det er. Jeg har låst den dør, han skulle ind. Super! Godt lavet! Helt dø! Haha! Det var ikke venlig. Sådan, og så bare åben igen. Så er der kun to security guards tilbage. Now I got a big gun, I'm ready now. Hey, skal vi køre? Ja, jeg tror, der er nogen på den anden side. Ja, jeg synes også, jeg hørte et fodtrin. Hvis jeg skal være helt ærlig. Er du klar, hvis jeg åbner, eller? Ja, du åbner bare. Mhm. Altså, jeg tror, at det er nogen hen ved siden ved den anden dør, jeg kan se en skygge. Lige til venstre for, siger du? Ja, men jeg ved ikke, om det er det, eller om det er noget andet, men der er i hvert fald en skygge der. Nej, der er ikke nogen. Der er ikke nogen. Nej. Anden side ser også klæde ud. Danger. Light containment zone overall decontamination in T-minus 5 minutes. Christmas jokes, eller hvad fanden de kalder dem i år.
Altså, det er selvfølgelig, de har dræbt en dayboy, så det er lidt ekstremt for scientisten hernede, men jeg vil ikke putte det fast ind, altså. True, altså. Det er nærmest en gang om måneden, de gør sådan noget dumt. Ja, altså, jeg tænker. Jeg synes ikke rigtigt, altså, de her dayboys er stadig mennesker, ikke også? Men stadigvæk, de gør det lidt meget ud af det, gør de ikke? En gang, synes jeg. Ja, bare en smule. Hvad er den anden væk, eller i morgen? Altså, vi kunne tænde for nuken, hvis det der. Hvis vi bare hopper op igen. Ja, skal vi ikke gøre det? Skal vi ikke bare springe hele lortet i luften, og så sige, hvis de klager over det, så må de sige, men der er bare en kaffe. Men så kan vi gå tidligt på jul, altså, det er hjem til jul, jo. Hurtigt ud, når vi tænder nuken. Bare over, tænde for den, og så er det juleferie. Der bliver åbnet herovre. Der er i hvert fald nogen på vej, men altså, de havde svaret på vores besked, Rain, hvis der var good guys. Altså, jeg tror stadig en smule, det her, det er... Jeg tror, det er den her vej. Er det ikke? Har du lukket døren? Nej. Det er døren, der er lukket her nu. Jeg er ret sikker på, at det her år... Så synes jeg i hvert fald, vi skal kunne tjekke nuken er tændt. Jeg har tændt nuken. Den er helt sikkert tændt. Ja, så er det dobbelt set, der er nogen, der slukker. Oh, true, fordi der har været nogen. Ja, ja, god idé. Altså, det kan jo godt være, at det her var en joke, hvor de så dem tændt, og lige skulle... Oh shit, tænker vi, at vi skal ikke have springet hele luften, vel? Så nu er vi lige sikker, det kan være, at de efterlader den post-it note eller noget. Uden det, så er der også en... Kan der nogen piller? Jeg bruger dem aldrig alligevel. Skal vi låse den igen? Ja. Men det du have det våben der, det er ikke bedre end nu. Ja, jeg jønker lige armoren. Han der. Ja, jeg er klar. Hvad har jeg pillen? Der er SB500. Jank. Der bruger den alligevel aldrig. Der er nogen, der bliver ved med at lege med døren derovre. Oh no. Jeg tror det er peanut. Venstre side ser clear ud. Højre side er ikke clear. What the fuck? Holy shit, han bevægte sig hurtigt. Fuck ham, hvor var det? Hvad er hans liv? Fordi den dør, som du siger, du har låst, den har du ikke låst. Så der stod tre personer og skød på mig. Højre side er ikke clear. Højre side er ikke... Han er næsten død. Oh wow, nå, det er derfor. jeg er lidt bange for en af de plugins, vi har til Pina, der er gået i stykker. Den der gør, at man blinker hurtigere og går hurtigere. Ja, hvordan er det blevet locked down? Oh, det er kameraet. Det er kameraet. Altså, jeg kan lige dræbe den derfra, det ved vi godt, ikke? Det er seriøst. Oh! Der er 2 millioner. Det kan du godt huske. Nå, 2 millioner? Jo. Hvorfor var der ikke nogen, der svarede, da vi prøvede at bruge radioen egentlig? Jeg tror ikke, de har den på short, de alle sammen. Det har nok ikke skiftet over til ultra-range, tror jeg. Men det, er det ikke reglen, når man skifter til ultra-range, når man spawner? Så man kan snakke med dem, der sagde i live? Jo, nej, det er mange, der gør det, men det er ikke alle, der gør det. Jeg glemmer også, at det er. Regner jo med, at vi kan huske, hvordan vi spiller og spiller. Ja. Det er også et godt point, ja. Jeg føler, at movement i det, der spiller så warmt. Let's go down and kill some... Until. Chaos. SCP-079
Denne rækkeside er sendt af Chaos Industries. Please respond to this Chaos Industries request. Please surrender now. We will come and... Jeg tror, de er herovre. ...unless you surrender immediately. Thank you for listening. I bliver tabet ud! Er det bare andre, der står og tabber os, eller sådan noget dumt? Åh, du skulle have set Dam røg ned med sådan tre kugler, bare... Men jeg røg ud instant. Jeg kan ikke finde dem. Det var... Lige snart vi kom igennem døren, der ramte jeg 8 HP. Ja, der kan jeg. Hej, dette er en rækkesked. Må du komme? Denne rækkesked er sendt af Chaos Industries. Please respond to this Chaos Industries request. Please surrender now. We will come and forcefully murder you all unless you surrender immediately. Thank you for this. Oh, vi bliver tabet ud. Kalle. Oh, hun har for meget HP, come on. Oh my god, nice. Kalle, hvorfor dræbte du din